Hej folkens. Jeg er nu kommet til Yakima. På vej mod Mount Rainier. Rainier. Jeg ved sgu ikke, hvordan man udtaler de der ting. Anyway, de sidste to dage har jeg sovet i bilen. Det sover man ikke særlig godt, og man bliver generelt, ja, ikke særlig udhvilet, og så stinker man af helvede til. Så vær glad for, at der ikke er lugt på den her video. Jeg var ude for at finde mig noget mad. Og det var nok en amerikansk Peking Palace derinde, men det ser sgu ikke så godt. Så vi går lidt videre. Her er rimelig varmt. Her er, tror der var bare det, jeg troede, det op 96 grader Fahrenheit. Det er vist noget, der svarer til 37 grader, tror jeg. Det er så brugte bøger, der spiller musik. Jeg har været ved Steptoe Butte, og jeg har været ved Palouse Falls de sidste to dage. Det har været helt fantastisk. To vildt flotte steder. Så det kan anbefales, at man en dag kommer forbi. Hey there. Der er to gutter her, der sidder og hygger sig. hvor kom jeg fra? Der var lige to fyre, der... Jeg kunne se, at man kunne leje det der hus. Der er fandme mange huse til salg her, faktisk. Det der hus, det kan man købe. Men, nå, anyway. Jeg skal nok ikke flytte hertil alligevel. Palouse Falls, Steptoe Butte, det er sådan nogle bløde bakker. Det kan I jo også se ved billederne. Minder lidt om derhjemme, bare sådan lidt større skala. Og overdrevet sådan bløde bakker, så langt året rækker. Helt flot. Og Palouse Falls, ja, det er jo så, det er jo bare et vandfald. Som også er flot. Ikke helt som jeg gerne vil have det med solnedgangen var fantastisk, og solopgangen var også fantastisk. Det var bare ikke, det passede bare ikke. Det lå sgu lidt skævt i forhold til hvor det der vandfald var. Men jeg har stadig ikke fået nogen okay billeder. Det kan I også se billederne hernede under. Et eller andet sted skulle der gerne ligge nogle billeder. Bum, var det det? Prime rib and mud pie. A fan and mud pie. Tært. Nå, ja, men det er, jeg skal ikke have mudder tært, så vi går videre. Ja, men det er ikke bare det, tror jeg. Ved Steptoe Butte, der var, kom jeg ud om aftenen og stod og lavede nogle stjernehimmelsbilleder og bla bla bla. Og så fandt jeg ud af, at man ikke må overnat i den park. Og det havde jeg jo ligesom prøvet før, at jeg tøg mig bag, når hun kom og sagde, at det måtte jeg. Som jeg sikkert får en bøde for. Ja, fandme jeg. Det finder jeg ud af. Så jeg kørte lidt ud, lige ud for parken, og så var der sådan en... Der var en masse marker, så var der lige sådan en lille holdeplads i. Det er fint, der markerer jeg. Og sover. lige sat mig til ret. Og jeg havde dog ikke fået soveposen sådan noget frem. Så kom der en bil og kørte op bagved. Og så var det selvfølgelig en politibil. Og de kom hen, og jeg gik ud og sådan. Men de var mega flinke. Det var sådan, om hvad jeg skulle og sådan noget. Jeg havde tænkt mig at sove, fordi jeg ville op og tage solopgangsbilleder op deroppe, fordi det, man ikke måtte sove derinde. Nå, men det var helt fint. Jeg kunne bare holde og sådan. Nå, men hvor jeg var fra og bla bla. Så jeg fik mig en skudder med dem. Der kommer noget der hedder Mel's Diner. Ved om det er det samme som i San Francisco. Det er sgu nok det, jeg skal ind og spise. Det var lige lidt sidespring. En lille sidespring, det her herrekugt. Men de var flink, og jeg spurgte, om det var lovligt. Hej. Fine, thanks. Jeg bruger helt selv hver gang, der nogen siger. Nå, men jeg spurgte dem, om det var okay, om man måtte sove der og sådan noget. Det var ikke noget problem.
Og så spurgte jeg faktisk, om det var lovligt at sove sådan nogle steder, men jeg tror ikke helt, de forstod, hvad det var, jeg mente. Og så spurgte jeg, fordi jeg har undret mig over, når man kommer til sving, når man kører på landvejen, og så kommer til sving, så står der altid et, hvad hedder det, en fart ned under, sådan en fartgrænse ting. Og det har sådan undret mig lidt over, om det er en, altså en anbefaling, eller om det er en hastighed, man skal lige trykke på den der, så jeg kan komme over vejen. Altså jeg har hele tiden taget det som en anbefaling, at det er det, de anbefaler, at man kan køre igennem det sving. Og det var det også helt rigtigt. Politimændene sagde, at det var det. Så det er vist hvad, jeg har oplevet de sidste par dage. Så har jeg mødt en gammel mand, som var fotograf. Og sladrede lidt med ham selvfølgelig. Og men det er vel sådan noget den stil. Ja, må jeg jo så aldrig have stoppet den video her. Nu er den blevet 6 minutter og 20 sekunder. Det er vist alt rigeligt. Så vi snakkes ved på et andet tidspunkt. Nu er jeg også snart ved at være nede og kan få mig noget mad. Kan I hygge jer? Hey.